der skal jeg lave en prank. Ja, jeg fortæller lige hurtigt. Jeg skal ned og banke på en, der... Det kan jeg sagtens fortælle. Ja. Du render bare afsted. Han skal ned og banke på med en, der hedder Benjamin. Det der noget, der er en basketkur. Hvis de kan se det, det er lidt dårligt. Men ellers så ikke så meget andet. Så kunne jeg bare tige stille. Det er ikke så dårligt, eller det er ikke så godt, det der, når jeg filmer. Så. Ja, så er det da sejt nok, fordi ham der Benjamin, han kom ud før, da vi skulle prøve at lave sådan en pick crank, eller hvad det hedder. Og så kan jeg se, at nu går han dernede igen. Jeg render lige lidt tættere på. Nu banker han. Skal jeg hoppe igen? Det er fantastisk. Og så... Jeg ved ikke, om de kommer ud nu, men... ellers så har jeg nemlig at sige... Eller det skal Malte sige, når han kommer op. Der kommer en trund derovre, hvis I kan se det. Husk at like videoen og subscribe, hvad for noget det hedder. Det kan Malte fortælle jer. Nu kommer han så. Okay, nu skal jeg filme. Du skal sige det sidste. Husk at like og det der andet. Nej, jeg skal lige sige det. Det her var altså mærkeligt. Han åbnede bare der. Han sagde ikke noget og bare stod og kiggede. Og så kiggede han bare ind igen. Så det er det, vi har hørt fra Maltes kommentarer, når han har gjort. What the fuck? Hvis jeg synes, jeg skal lave en til video, hvor jeg pranker en af mine venner, eller sådan noget, så skriver du noget i kommentaren, hvad jeg skal lave. Og jeg er hans kameramand. Ja, hvad jeg skal prank en af mine venner. Og jeg er så hans kameramand, når han skal prank. Jeg kan jo prank med... I også, Malte. Jeg kan jo prank med alt muligt. Ja, som... For eksempel at rende ned til de nye fede damer, der kommer ned i mig og til det sådan. Så kan man lige banke på. Ja, og så siger man bare til ham, at han tør at løbe herned eller sådan noget. Ja. Men bare skriv nu i kommentaren, at jeg skal lave prank. Og like, hvis I synes, jeg skal lave flere. Jeg ved ikke, om det giver nogen mening. Og så husk at like og det der andet. Ja. Og så er der en video. Vi ses, folkens. Like and fucking subscribe, hvis I overhovedet gider.